I dag der skal det handle om den her afterthought heel, eller afterthought hæl, eller bundehæl, som den også hedder. En hæl, der strikkes efterfølgende. Og i den her video her, der skal det handle om, hvordan du gør en snor parat, altså du sætter et ekstra tråd garn ind, for senere at kunne travle det op og strikke hælen. Man kan også, hvis man er den mere modige slags, så kan man helt fuldstændig lade være med at sætte en tråd ind, og så kan man bare strikke hele tuben. Ligesom her, der kan man se, der er strikket en hel tube. Og så kan man bare prøve sokken på og sige, men lige her, der skal hælen være, så her der travler jeg halvdelen af maskerne op. Men vi har jo altså sat sådan en tråd i her. Og hvordan man sætter sådan en tråd i, det vil jeg lige vise dig nu, for jeg har nemlig et par sokker, der er ved at blive gjort klar. Og det her, det er jo årets julesokker 2020. En lille ting, jeg er opmærksom på her, fordi jeg gerne vil have, at stribeskiftet her, det ligger ens på begge sokker. Fordi uanset hvad du gør, så selvom der er noget, der hedder jogless stripes, så er det jo altså aldrig nogensinde 100% jogless. Altså, der er ikke nogen striber, uden at der er en lille smule hak. Det vil aldrig kunne undgås ligegyldigt, hvilket tip. Og jeg ved det jo, fordi Lena og jeg, da vi skrev vores teknikbrev, der har vi vores teknikbog, der har vi prøvet en række forskellige teknikker af til at undgå de her hakker her, når man strikker striber. Og ja, de kommer uanset hvad. Altså, det bliver aldrig usynligt. Man kan få det til at se lidt usynligt ud, mens man tager et billede, fordi man ligesom kan manipulere lidt i strikken, men lige så snart det er i brug, så kommer det frem igen. Det var lige et lille men. Men på den ene side, der vil vi jo gerne have, at hælen sidder her, og så peger de her striber her ind. Men på den anden sok, der strikker vi jo så hælen hen over toppen, for at når du så har sokkerne på, så peger de også ind, sådan så de begge de her farveskifte striber her, de sidder enten inde på det inderste af foden, eller også så sidder de på det yderste af foden, så man bedst kan lide det. Jeg foretrækker ikke, at de er bag på foden. Det er der nemlig flere, der har spurgt mig om, for jeg synes, der ligger man utrolig meget mærke til det. Men inde ved foden, der er der ikke rigtig nogen, der ligger mærke til det. Så, with no further ado. På den første strømpe, der har vi strikket, hælens masker i hvil, her på den forreste pind. Det gør vi ikke nu. Nu skal vi strikke dem i hvil om på den bagerste. Og det betyder lige, at jeg skal have mit strikkegarn op her. For så skal jeg lige strikke den ene pind her med hvid. Og jeg strikker jo Magic Loop. Og opskriften her, den kan du strikke, uanset om du strikker Magic Loop eller ej. Og under videoen, der skal jeg jo nok lige linke til, hvor du kan finde årets juleopskrift. Den er i en samling, hvor der hvert år kommer en ny opskrift. Og den første opskrift, den kom sidste år, 2019. Og hver år, så stiger opskriften en lille smule i pris, fordi der kommer en ny opskrift, en ny strømpeopskrift hver år. Så det vil sige, at dem, der køber opskriftssamlingen tidligt, sparer en masse penge. Dem, der først køber den i 2025, de har tabt lidt, må man sige. Eller det har de jo ikke. De får stadigvæk rigtig mange opskrifter. Nu skal jeg have strikket maskerne i hvil. Og det gør jeg ved at tage en tråd ekstra garn. Og det kunne være en hvilken som helst tråd ekstra garn. Jeg vælger bare lige at tage den røde, jeg alligevel strikker hæl og tå med, fordi den har jeg allerede i spil. Så strikker jeg halvdelen af maskerne her. Hen over alle sammen. Hele baduljen her. Og se her, jeg har lavet min ende her være rigelig lang. Den er nok en 10 cm. Jeg har viklet den 5 gange rundt om min lange finger. Og hvorfor gør jeg det? Det er fordi lige om lidt, så skal jeg slå en knude. Den kunne også sagtens være kortere, men sådan her kan jeg rigtig godt lide det. Du skal gøre det præcis sådan, som du godt kan lide det. Men jeg kan godt lide her lige om lidt, når mine masker de skal i hvil, for det skal de jo. De skal nemlig i hvil. Sådan her, nu har jeg strikket den sidste maske her. Så klipper jeg over i den anden side her, sådan så den har nogenlunde samme længde. Og voila, så slår jeg en meget fantastisk kællingknude her. Sådan der.
Og så skal maskerne, de skal føres tilbage på pinden. Hvis man nu strikkede på de bøjede strømpepinde, eller almindelige strømpepinde, så var det jo bare at skubbe dem ned i den anden ende af pinden, og så fortsætte. Men fordi vi strikker Magic Loop her, så er jeg nødt til lige at sætte maskerne tilbage. Og det er også derfor, jeg på videoen her har valgt, at det er Magic Loop i stedet for strømpepinde eller et eller andet. Fordi det her, det er jo så her, hvor jeg har flest bevægelser. Jeg vil altid, hvis jeg strikkede på strømpepinden, strikke hælens masker over halvdelen af sokkerne, eller over halvdelen af sokkens masker, og jeg vil strikke dem på én pind, og så vil jeg fordele toppen af foden over to pinde, sådan så jeg havde alle masker fordelt på tre pinde, og så vil jeg strikke rundt på den måde, og jeg skal nok lige linke til en video herunder, hvor jeg viser, hvordan jeg strikker rundt på strømpepinde. Sådan der. Så er maskerne sat i hvil på den her snor, og jeg er klar til at strikke alle masker. Det, der er rigtig vigtigt, når man strikker de her masker nu, det er altså, at man ikke kommer til at strikke ind i en tråd. Det må man ikke. Man må ikke strikke ind i en tråd. Så strikker jeg bare hen over alle masker. Hov, jeg kom til at vippe lidt mere. Det er ikke første gang i den her video her. Sådan der, så er vi ved at være der. Ups, se her, der er jeg kommet til at få noget her med op. Det skal jeg lige have ned her. Det er rigtig vigtigt, der ikke sidder noget tråd der, man kan komme til at klippe i efterfølgende. For det er rigtig yes, yes. Den her, den skal involveres lidt senere. En lille saks. Og bare roligt, det er ikke nogen farlig operation overhovedet. Overhovedet, tag det helt roligt. Nu kan jeg fortsætte med at strikke rundt og strikke mine striber. Og her der er sokkens hælmasker, de er i hvil, ligesom de er her. Der er ligesom bare kommet en ekstra halv omgang ind, der er rød, eller grøn, eller gul, eller blå, hvad farve du nu har valgt. Og den skal jo altså travles op senere, og så er der åbne masker på hver side, og så skal hælen strikkes ud herfra. Så men nu kan du lige strikke resten af foden og tåen færdig, og når foden og tåen er færdig, så kan du vende tilbage til videoen, og så kan du se, hvordan at resten af hælen den bliver strikket. Nu skal vi have samlet masker op, og det der er tydeligt at se, det er, at her der ligger der en maske, og inde i den maske kommer der en maske, og ud af den maske kommer der en maske. Det betyder altså, at den tråd, der ligger her, den er også inde i en maske. Så jeg samler op ind i masken her. Jeg sætter maskerne. Jeg går ind i masken her med min pind. Her der kommer der en maske. Jeg går ind i masken. Her kommer der en maske. Jeg går ind i masken. Og ind i masken. Og her igen. Ind i masken. Så man kan sige ligesom, at hvis der ligger sådan et rødt V ovenover, eller hvad farve du nu strikker i, så er du i masken. Hvis der nu ligger sådan et omvendt V, sådan der, ligesom den der, og jeg så vil gå ned nu, så vil jeg gå ned mellem maskerne, så det skal jeg altså ikke. Jeg skal ind her, hvor jeg har mit V, og så døber jeg bare lige ind på den måde, der er en tråd garn, og en tråd garn og alt det her rundt her, det er en maske, og den stikker jeg ind i. Lige nu tænker jeg overhovedet ikke på, om maskerne kommer til at ligge rigtigt på pinden, eller noget som helst. Altså sådan noget, det spekulerer jeg ikke på, imens jeg samler masker op. Det, som jeg er fokuseret på, det er, at jeg kommer ind i alle masker. At jeg ikke stikker ind i min restetråd. Og jeg ikke stikker ind i en maske, en pind under den maske, jeg faktisk skal være i. Sådan der. Og jeg kan jo altid til efter, bagefter. For det er jo over halvdelen af sokkens masker, så jeg skal have halvdelen af sokkens maskeantal herpå. Og hvis jeg ikke har det, hvis jeg har for lidt, så har jeg ikke taget nok op, så skal jeg simpelthen starte forfra, eller finde ud af, hvorhenne fejlen ligger. Hvis jeg har for mange, så er det lidt ligegyldigt, hvis jeg har en for meget. Så man bare kommer til at tage en for meget ud i kanten, og det opdager man lynhurtigt. Sådan der, nu er jeg ved at være der, kan jeg mærke. Syp, næsten. Sådan der. Og herude det sidste herude. Herude i siden her. Når man kommer ud i det aller sidste herude, så kan det være lidt svært at se. Men der er for eksempel en maske lige der. Og jeg kan ikke komme ind i den forfra. Så går jeg faktisk bare ind i den bagfra. Hov, det kunne I slet ikke se. Herude det yderste, der er det svært at se den her maske. I kan se, jeg kan ligesom ikke rigtig komme ind i den her forfra. Så stikker jeg bare ind i den.
bagfra sådan her. Nu har jeg den første halvdel af maskerne på pinden, så lader jeg bare lige min pind gå igennem. Får det ned på wiren, og hvis jeg nu er på en strømpepind, så lader jeg bare strømpepinden hvile, men nu er det ned på wiren. Og så kan jeg gøre præcis det samme her fra den anden side. Nu skal du lægge mærke til, at nu vender det hele på hovedet. Det betyder, at så vender mine masker også på hovedet. Men igen, så har jeg en hel maske her. Jeg har en hel maske her. Jeg har en hel maske her. Og dem skal jeg jo så ligesom ind i. Og hvis du synes, det er svært for den her side, så vender du den om. Tag den anden pind, for det kan jeg nemlig godt. Nogle gange synes jeg svært, at det er fuldstændig ligegyldigt, hvilken side du tager dem op fra. Bare du får dem op på pinden. Se her. Der har jeg min første maske, der ligger ligesom her. Og gemmer sig lidt. Jeg kan hive lidt i det hele. Har jeg en hel herude? Det har jeg faktisk. Prøv at se, der er en maske her. Der er i det røde her. Og der er en maske her. Sådan der. Og så er det ellers bare igen at få fat i alle maskerne. Og prøv at se her. Der ligger en maske her. Ergo, så går jeg ind her. Hvis man nu kommer til at gå ind mellem maskerne en enkelt gang eller to, så sker der ikke det helt store ved det, fordi når du tager maskerne ud, eller tager tråden ud her lige om lidt, og skal til at tage hviletråden fri, og maskerne de står fri, så kan man lynhurtigt lige gå ind og redde lidt. Men nu skal vi lige have samlet alle maskerne op her. Så vender jeg tilbage, og så viser hvordan du lige får den røde tråd ud. Sådan der. Så tager jeg min lille saks frem. Jeg kunne have bundet knuden op på vrangsiden, men det gør jeg ikke, for jeg har noget her, der hænger og er løst. Så der klipper jeg. Jeg sikrer mig, at jeg kun klipper i en rød tråd, at jeg ikke klipper i andet. Og når jeg har gjort det, så har jeg sådan en synål her, eller en stoppenål, som jeg bruger til at arbejde den røde tråd fri med. Og det her, det er lidt et pillearbejde. Det er det med hælen, der kommer til at tage længst tid nok nærmest. Det er at få den her tråd her ud. Og prøv at se her. Efterhånden, som jeg fjerner tråden, kan I se det? Så maskerne, de ligger bare hernede på wiren og venter på at blive strikket. Og noget af det, der er værd at tænke over her, når man kigger på at få pillet den her tråd op, og man aldrig har prøvet at sy sammen med åbne maskestæng før, som I jo skal, når I skal i gang med at sy hælen sammen, så læg mærke til, at igennem hver maske her, så går tråden igennem to gange. Og når I skal sy sammen i hælen, lige om lidt, når den er strikket, så skal I også sy igennem hver tråd to gange. Så derfor skal det være rigtig, rigtig smart at kigge på nu her, hvordan er det, tråden går fra den ene maske til den anden maske. Fordi du har tre farver at arbejde med. Tre farver at se på. Så derfor så bliver det hele super tydeligt, og det kan måske være sådan rigtig lærerigt. Det kan godt være, at det først er på sok nummer to, at det sådan for alvor giver mening. Men det er også okay, fordi nu er du gjort opmærksom på, at her der kan der være sådan en af de der populære aha-oplevelser. Sådan der. Nu er vi at være der. Når alle de her masker her, de er pillet op, så skal vi til at strikke rundt. Jeg vil lige vise, hvad der er sket herovre, for der er jeg kommet til at strikke mellem to masker. Prøv at se her. Så hænger der simpelthen en maske her. Jeg har tabt. Prøv nu lige at se her. Se lige, om ikke jeg har en god maske, man kører hernede i min skål, som der kan bruges. Sådan en her. Jeg har alt muligt hernede i. Sådan der. Jeg har fundet sådan en her, der kan åbnes. Det jeg gør, det er, at jeg bare lige sætter den sådan nogenlunde på min maske. Den kan ikke komme 100% på, fordi garnet det skiller. Men bare sådan nogenlunde, fordi nu løber min maske ikke nogen steder, så kan jeg tage det helt roligt og lige trække vejret, mens jeg får fundet de ting frem, som jeg skal bruge. Mit garn, min opskrift, for jeg lige kan følge hælen og alt det der. Nu starter jeg festen her med at strikke en omgang rød. Og den markør, der sidder heromme i mit strik, den skal jeg bruge lige om lidt til at markere, at det her om det er min første pind. Hvis du strikker rundt på strømpepinden, så anbefaler jeg her foran på foden, eller her nede i bunden, hernede, der hvor du har din omgangsstart, uanset hvor du vælger, den skal være. Jeg har valgt, at min skal være heroppe ved skaftet. At der har du
halvdelen af maskerne på pinden, og på den anden, der har du så, hvad hedder det, 2/3, altså herover halvdelen af hver af de her, så du deler den her halvdel her i to, så de her masker på en pind, og de her masker er på en anden pind, så er det hele meget, meget let, for du kan ikke strikke rundt på to strømmepind, medmindre det er de bøjet, altså de der curved DPN's, sådan her. Først så starter jeg lige med at strikke hen over maskerne. Prøv at se her. De ligger jo drejet på pinden. Så strikker jeg dem bare drejet. Det gør den første i hvert fald. Fordi den kan huske, at jeg kunne ikke samle den ordentligt op. Sådan der. Hvis du sidder og tænker nu, hvad er forskellen på at strikke og samle mask op? Når man samler mask op, så har man ikke garnet med. Så stikker man ind i maskerne, ligesom vi gjorde før. Når man strikker mask op, så strikker man ligesom en tråd garn igennem, samtidig med, at man får en ny maske op på pinden. Det var lige lidt bonusfif. Sådan der, så er jeg ved at nå rundt. 2020, det er jo året, hvor Lene og jeg, Lene Holmes Sams og jeg, vi udgiver vores store teknikbog, Strik. Så jeg er helt fyldt op med teknikker inde i mit hoved. Herovre i siden her, for at undgå, at der kommer hul, så strikker vi to ekstra masker op, og jeg strikker en maske op i denne her grønne her, og i den her, så det er det, vi gør nu, strikker vi en maske op. Jeg tager lige den her venstre pin her ind i masken. Prøv at se, det var den her hele maske her, jeg gerne har strikket op. Og det gør jeg for lige at hjælpe, for så kan jeg lige strikke igennem. Syp. Og jeg gør det en gang til. Prøv at se, så er det denne her maske, der ligger lige her. Så jeg stikker ind i her, stikker bagved, så jeg lige kan strikke ind i det hele. Sådan der. På den måde kan man undgå hul. Nu strikker jeg hen over den anden del, og det er jo her, jeg har en maske, der hænger og hviler. Den fjerde maske, der har jeg fået samlet op mellem maskerne, i stedet for i maskerne. Så. Den første maske her, den ligger drejet på pinden, så den strikker jeg bare drejet. Og det har det på fornemmelsen, de gør alle sammen. Det gør de vist. 2, 3. Og så har jeg min lille maske liggende hernede. Den får jeg lige op på pinden. Shup. Tag min markør af. Og så bruger jeg lige min strikkepind her, til lige at se, har jeg fået alle trådene for det her garn her med. Det ser sådan ud, så strikker jeg den. Der var en, der vendte rigtigt, og det er der også her. Sådan der. Det der med, at maskerne vender på den ene eller anden måde, man kan tydeligt mærke det, når man kommer til det. Hvis nu vendte forkert sådan her, så var den sådan svær at strikke ind i. Hvis den er svær at strikke ind i, så ligger den forkert. Og så stikker du bare ind i den, altså bag i stedet for. Sådan, så du stikker ind i masken, der hvor den ligesom er åben. Godt. Herhen i den anden ende, der skal vi jo også have strikket 2 ekstra masker op. Tit så vil man strikke de her masker væk ved ligesom at fjerne dem i et par indtagninger lynhurtigt. Men fordi det her det er sokker, og der kommer nogle lynhurtige indtagninger, så gør vi det faktisk ikke. Her der lader vi dem ligesom bare være. Se, kan I huske det? Jeg skulle have en maske op i det hvide og en maske op i det grønne. Så her så stikker jeg ind her i den hvide, der ligger en maske her. Stikker ind i den her bagfra. Slup. Og prøv at se her, når jeg så hiver op her. Gud, jamen, så er jeg jo mellem to masker, så jeg skal faktisk helt herind, for jeg er i en maske. Jeg viser det lige igen her med den grønne. Hvis jeg troede, jeg skulle ind her, så er jeg, når jeg kommer fra den her side her, mellem to masker. Så jeg skal ligesom ind og kigge fra den her side her. Her der har jeg en hel maske, så jeg skal altså helt herind, for at komme ind i en hel maske. Og det giver god mening, det der med lige at prøve at holde øje med det, fordi det er med til at hjælpe til, at der ikke kommer et hul. Der fik jeg stukket lidt dårligt ind i den, kan jeg mærke. Syp, syp. Skal jeg lige finde den igen? Den er der. Det er bare det, der var galt. Jeg kunne ikke finde den. Sådan der. Syp. Og så skal jeg i gang med at strikke mine kiler. Og så skal der altså ske en omfordeling af maskerne. Fordi nu skal jeg lige tegne og fortælle lidt for dig her. Sådan der, nu tegner jeg lige her. Her der har jeg alle mine masker. Og det her, det er de forreste, det er foran. Og det her, det er bag. Og det der ligesom skal ske nu, det er jo, at vi skal have lavet en kile herover.
og vi skal have lavet en kile herover. Derfor så flytter vi, sådan så vi kan strikke hen over de her, samtidig med, at vi laver vendepinde. Og så strikker vi bagefter rundt, og så gør vi det samme herover. Og så begynder vi at strikke rundt, hvor maskerne igen bliver flyttet på plads, og så kommer der indtagninger her på hver side her, der ligger der en maske. Så det er to masker, der er ligesom et bånd af to masker, og så kommer indtagningerne her til hælen. Jeg håber lige, at den her lille tegning her, den gav en lille smule mening i forhold til det her med kilen. Fordi det kan godt være lidt langhåret. Og som sagt, hvis du synes, du ikke har brug for kilen, så skipper du det stykke over og bare går i gang med indtagningerne nu. Fordi jeg jo strikker med Magic Loop, så gør jeg lige det, at jeg sætter en markør her på loopen. Og så trækker jeg alt garnet ned i den her ende her. Sådan her. Og nu deler jeg lige, i stedet for at der var delt her, så deler jeg bare sådan cirka lige på midten. For nu flytter jeg min loop. Sådan der. Og det samme, det gør jeg herover. Så nu min loop flyttet. Jeg mangler stadigvæk at sætte en markør i midten her. Og der kunne jeg sidde en orange markør. Sådan der. Godt. Væk med markørerne, væk med nålen. Afhængig af, hvilken størrelse du strikker, er det lidt forskelligt, hvor langt du skal strikke, før at du skal have din vending. Jeg er her nu. Det her det er midten. Det er omgang start også. Og jeg strikker lige sådan her. 1, 2, 3. Og nu skal jeg lave en vendemaske på præcis samme måde som på tåen. Og jeg foretrækker jo her ikke at vende mit arbejde. Men hvis du gerne vil vende og strikke vrang, så gør du bare det. Trækker bagover. 1. 2, og så fjerner jeg min markør herover på pinden, og så er det tre masker forbi markøren her, i den her størrelse her. 1, 2, 3. Der ved i opskriften, der står der, hvor mange masker du skal forbi markøren, før du gør din vending i hver side, og hvor mange vendinger du skal have i alt. Og så strikker jeg bare til en maske før min vendemaske her. Prøv at se, nu er jeg kommet i kombolage her. Det var da noget værre noget. Sådan der. Så det vil sige, at nu skal jeg strikke 2. Det er også fordi, jeg har det her garn, jeg har sat til. Men måske lige stramme lidt op. 1, 2. Og så vender jeg. En. Og så er det 1, 2 igen her. 1, 2. Og vend. Sådan der. En maske forbi. Og vend. Flytter markøren en maske forbi her. Og vend. Sådan der. Så har jeg fået lavet min lille bitte kile her. Sådan der. Så er der vendt. Og så strikker jeg hele vejen om til min næste markør, og strikker tre masker forbi den. Og det jeg gør nu her, det er jo, at jeg skal have strikket hen over mine vendinger her. Og det kan være lidt svært at få fat i maskerne nogle gange. Jeg kan se her, det er vigtigt, at man kommer ind i hele masken. Og min pind, den driller lidt her. Og det gør den, fordi der ligger to vendemasker lige ved siden af hinanden. Det kan godt blive sådan lidt stramt at sidde med, skal du være klar over. Så der er det en god idé at have et godt lys og have fokus på lige at få strikket ordentligt igennem dem. Sådan der. Fordi hvis du taber en af de her masker i vendemasken, der er jo to masker i vendemasken, der er to tråde, så vil der opstå et hul. Så har jeg jo Magic Loop her midt på sokken. Derfor så beholder jeg jo altså den her markør i, for det her det er jo min sidesøm, når jeg når dertil igen. Sådan der. Vender jeg her.
Jeg viser bare lige, hvordan jeg kommer hen og kommer i gang på den næste, fordi den er jo ligesom den første her. Og så viser jeg bagefter, hvordan jeg laver indtagningerne her over hælen. Så jeg strikker hele vejen hen til min markør. Og det her, det er uanset om man strikker Magic Loop eller bøjet strømpepinden eller strømpepinden. Det er det samme man gør, det er bare forskelligt hvor let det er at manøvre rundt her i sit strikketøj, om man har den ene eller den anden eller den tredje slags pind, og hvad din præference er. Så her, jeg skulle 3 masker forbi min markør. Det kan være, at du skal 5 masker forbi. Det er jo forskelligt fra opskrift til opskrift. Eller fra størrelse til størrelse. Vendepinden. Bubbelibubububub. Og det er måske også nu her, det giver mening for dig, hvorfor vi ikke strikkede de der masker, vi tog op. Hvorfor vi ikke strikkede dem sammen. For hvis vi gjorde det, så kan vi simpelthen ikke lave vendemasker i dem. Fordi så ligger der jo en masse og klumper rundt der. Sådan der. Og sådan fortsætter jeg bare at få lavet den her kile her færdig, præcis som den anden. Og når du har gjort det, og du har strikket hele vejen hen til markøren her, og lige gjort klar til at strikke Magic Loop igen med loopen på hver side af markøren, eller strømpepinden, eller både strømpepinden, så viser jeg, hvordan vi strikker vores indtagninger til hælen. Sådan der. Da jeg havde strikket hen over min kile, så strikkede jeg endnu en omgang, og nu er jeg ved omgangens begyndelse. Og hvis du er i tvivl om du har strikket en omgang, eller du ikke har strikket en omgang, så kan du bare lige tælle, at nu skal du have strikket 1, 2, 3 omgange, og du skal til ud på den fjerde. Det her, det er ligesom tåen. En ret, en indtagning til venstre. Det kunne være drejet ret, det kunne være SSK. Det her det er en forbedret SSK, forbedret LLS. Jeg har linket til den om i forkortelserne, der kan du se en mere tydelig video med den. Så strikker vi hen til, der er 3 masker tilbage her på hælen. For det her, det var den pind, og uanset hvilken type pind, så havde man hele pinden her. Sådan der. Ved at være der. Godt. 3 masker tilbage. Indtagning til højre. Det er altså bare 2 ret sammen. Og det er så lidt svært i dag åbenbart. Sådan der. Godt. Så er der taget ind på den ene halvdel af hælen. Så kører jeg om her. Jeg er jo med Magic Loop. Det har jeg sagt 4 gange, tror jeg. Du kan ikke være i tvivl længere. Så er det jo det samme, jeg gør over den her pind. Hvis nu jeg havde strømpepinden her, så havde jeg jo en pind herhen til, og den næste pind herhen til. Så i begyndelsen af den første pind, der strikker du 1, 2 ret sammen, strikker resten af pinden. På den tredje pind, der strikker du til de sidste 3 masker, hvor du så strikker 2 ret sammen, 1 ret. Så giver det mening. Og hvad hedder det? Hælbåndet, det lå ligesom ude i siden, kan du nok huske fra starten af den her video her. Så derfor så er det vigtigt, at man får lagt indtagningerne ude siden. På hælbåndet her, der tager du ind på hver anden omgang, ligesom vi gør her. Så du har altså en omgang med indtagninger, en omgang uden indtagninger, en omgang med indtagninger, en omgang uden indtagninger. Lige indtil du har det antal masker tilbage på pinden, som der står i opskriften. Og så vender du tilbage til den her video her. Og så viser jeg dig, hvordan at du syr sammen med åbne maskestænger. Så herover der var det indtagning til højre, ikke? 2 ret sammen. Det er så frygteligt svært i dag. Sådan her. Så kom tilbage til videoen, når du har lavet alle de indtagninger, du skal. Sådan der, så er min hæl strikket. Maskerne er stadigvæk på pinden, og nu skal jeg have syet de her masker sammen med åbne maskestænger. Det, der er vigtigt at sørge for, det er, at din tråd er lang nok. Så den bør være 4 gange så lang som det, du skal sy sammen, plus det, du skal bruge til at hæfte enden med. Det her, det var altså 2 gange så langt herfra og hertil. Så folder jeg lige ned en gang, og så giver jeg lige lidt til at hæfte min ende med. Typ sådan der. Godt. Og så tager jeg og tråder min nål.
Hvis man tænker, du har maling på fingrene, Charlotte. Den er god nok. Jeg har haft billedkunst i dag med 4. klasse. Sådan her. Så er vi rigtig godt i gang nu. Garnet det kommer herover fra den bagerste pind. Og hvis du er på strømpepind nu, så bør du fordele den, så du har den ene halvdel på den ene pind, som du hele tiden har haft. Og så fjerne den ene pind ved at føre alle maskerne over på en pind bare. Sådan, så du har dem på samme måde som her. Godt. Først så skal vi have gjort klar, så vi syr ind i den forreste maske på den forreste pind fra højre mod venstre. Altså som om, ligesom hvis man skulle strikke den vrang. Bagerste pind syr vi ind fra venstre mod højre, altså ligesom hvis vi skulle strikke en ret maske. Sådan der. Så der syr igennem begge masker en gang. Og der, kan I huske det med, at jeg sagde, at der skulle syes gennem begge masker 2 gange. Så nu er det anden gang, og i det andet hug, man syr en maske, der løfter man den løs af. Så vi siger, syr i den fra venstre mod højre, altså som om man skulle strikke ret, og løfte af. Så vender jeg min nål her, og så syr jeg tilbage i den forreste maske på pinden nu, fra højre mod venstre, som om jeg vil strikke vrang. Og så strammer jeg lige til her. Så syr jeg over på den bagerste, fra højre mod venstre, som om jeg vil strikke vrang. Løfter af, vender min nål, som om jeg vil strikke ret, altså fra venstre mod højre, ind i og syr igennem. Og nu i stedet for at sige venstre og højre, så bruger jeg, som om jeg vil strikke ret, og som om jeg vil strikke vrang, fordi det er det, der giver mening for mig. Det er jo ikke sikkert, det giver mening for dig. Så skal du bare tænke på hele tiden, fra højre mod venstre, fra venstre mod højre. Så jeg siger, forreste pind, retter af, vrang og blive. Og prøv at se, der fik jeg lige stykke noget for den anden. Sådan. Hov, og pindmasken den læser henover. Sådan der. På den bagerste pind, der ser jeg vranger af, ret og blive. Og det er altså vigtigt, at man syr ind i maskerne, man ikke syr ind i alt muligt andet. For det kan man godt komme til. Man kan godt komme til at syr ind under masken, at den aldrig nogensinde kommer igennem masken. Det skal man altså være opmærksom på, for ellers vil det travle. Ret af, vrang og blive. Men på den her måde her, der undgår du simpelthen, at der er en søm i dit strikketøj. Vranger af, ret og blive. Retter af, vrang og blive. Godt. Kan du se nu, begynder det at ligne noget. Begynder den at blive lukket af i vores hæl. Og jeg kan se, at mit garn det kommer herom fra forreste pind, så skal jeg altså i gang herom, så den hedder vranger af, ret og blive. Og nu kommer jeg med en lille huskeregel mere, og det kan godt være, at du skal se den her video her med at sy sammen flere gange. Det kan sagtens være, fordi det er ikke let, men det er heller ikke svært. Så nu skal jeg se her. Den forreste pind her, der kan vi se ret masker. På den bagerste pind her, der kan vi se vrangmasker. Så prøv at høre her. På den forreste pind, der kan jeg se retmasker, så den ser retter af vrang og blive, for så skal jeg jo gøre den klar til at blive løftet af næste gang. På den bagerste pind her, der kan jeg se vrangmasker. Vranger af retter og blive. Det var sådan, det gav mening for mig, da jeg skulle lære det, så jeg kan ikke overhovedet huske, hvem jeg har hørt det hos. Måske har det været Patty Lyons eller en eller anden amerikaner, der sagde, at her der kunne man se det eneste. Det kunne være, at det var, hvad hedder hun? Hun er desværre afdød nu. Jeg har glemt, hvad hun hedder. Men virkelig, virkelig dygtig strikunderviser amerikaner, der døde her for nogle måneder siden. Sådan der. Godt. Sådan her syr du bare alle maskerne. Når du kommer til de sidste 2 masker, så syr du bare igennem dem præcis ligesom alle de andre. Og så er du færdig, så kan du hæfte en anden.